Hey, opstilling. Søby på mål, Ejdi forsvar, Benjo, midten, Fabricius og Christian. Kom. En og sig god kamp. Nej, du så midt. Nej, du så højre. Og skal du venstre? Kom så, Flo. Gas. Og nej. Sidste gang. Nej, det er bare det. Kom for Fabricius. Til Uma eller til Theo. Ned på jorden! Ned på jorden! Fra jorden, så sparker du. Stå nu op på jer! Kom nu, Ben! Kom nu, Ben! Tilbage! Rolig, spil rundt! Spil rundt, er der! Nemlig! Erik! Kom, mand, kom! Kom! Yes, B, Fabricius, byg plads! Kør ham! Kom igen! Sådan der, gutter! Flot, Palle! Kom! Spiller rundt! Ja, tak! Gør vi herude! Sådan! Det er fint! Gå! På tæerne! Lukas, den skal væk! Theo, kom nu op på ham! Du kan se ham! Lukas, du skal lige hjælpe dernede! Håber er klar! Ej! Theo! Ja, du må ikke komme igennem med begge to. Matti, kom nu ind i mål! Råber på Ejner! Op i hænder! Nemlig! Kom, Leo! Den er god! Kom! Første mål! Aftale lige om det er eller venstre. Spiller rundt! Det kan jeg gøre, når jeg kommer hjem i omgivelsen. Ja, direkte! Flot, Vincent. Hey! Færdig, Theo og Vincent! Super væk, ja! Aflevering! Gør hinanden gode, og så mod mål! Godt lavet! Godt lavet! Lasse, Dirk! Og vi to! Jakob, tag den! Op i hænder! Det der, du dækker ham. Kom igen! Kom igen, Vito! Stå kæmpe, Vito.
Han er løbet! Det er skønt. Kom nu! Så kommer han igen, Heidi. Så kommer han igen. Heidi der. Kom helt på jorden. Ja, klart. Kom nu! Lukas! Hey, hjem og stå! Kom så, vi. Omar, hjem og stå! Gabi, pas på, Gabi! Forbudt til Søby. Ja, Forbudt. stærkt, Heidi. Godt, kom ned. Det er Heidi, du kan. Kom, I to, I skal kæmpe. Omar, så ved du røven, du skal vinde. Det bider ikke. Du må gerne komme over til den næste. Der er Jørgen fra, drenge ned ad det. Og så render over i bussen. Gå på. Ja, Maggie, jeg vil gerne have, du spiller derude, ikke også? Kom, Peter! Kom igen! Det er lige præcis det, jeg mener. Flot. Stærkt, mand. Ja da. Kom, Oscar! Kom, husk jeres pladser! Gabi! Kom nu ud, ven! På tæerne, drenge, på tæerne! Fælde! Fælde! Hey, så må jeg altså godt bare sparke. Nå! Nu! Nu hænderne. Lukas, du er helt fan. Ja, tak. Hey, drenge, det er godt ude på en form her nu. Vincent, hyg med den aflevering. Jeg vil gerne have, at du spiller op i købe gjort til dig. Rolig! Kom nu ordentligt. Jakob bagved! Han er derovre. Kom igen, jeg skal godt lave. Hold! Og så i hænder, Modsat. Jeg må gerne sende Lukas. Ja, kom så. Er du klar, Valder? Nu! Kom, Aydin! Ind med dig! Kom, Aydin! Sig undskyld, Aydin! Hey, Fabricius, derovre, fedt din mand! Søby klar! Aydin, hvor er din mand bagved? Yes, hold jeres pladser!
Tag med. Kom. Sias, er du træt? Så kom! Ind med dig. Helt over, Victor. Fem. Har du mere i dig? Kom Heidi, midt på. Rolig. Kig på bolden. Sådan, brydse. Nemlig. Vi tager dig. Igen. Rolig, Søby. Nemlig. Hurtigt tag den. Kom nu. Over midten. Kom på Ruti. Tag med. Kom Heidi. Ja, vi løber hjem med det samme på til vejen her. Kom nu. Det er synd. Sådan. Kom nu, Ben! Heidi er der! Kom nu! Kom! Jakob, din mand. Hænderne, send dem! Lad gå!